Hallo og velkommen til en lille challenge video. Den challenge, den går simpelthen ud på, at vi må kun lande i Caddy Corner. Caddy's Corner, hvad fanden det hedder. Og så skal vi have den der charge shotgun og grenade launcheren. Og jeg starter med at spille et enkelt duo gennem Billy, og så joiner Isco, og så spiller vi bare squad. Og det fungerede sådan, at jeg tog grenade launcheren hver game, Billy tog shotgunen, Isco tog ingenting. Og det var fordi, vi havde en plan om at gøre det i duo, og så sådan, vi havde fordelt, det fungerer lige shotgunen, jeg kan rigtig godt lide den grenade launcher. Og så ville han gerne med, og så det var helt fint med ham, at vi så fik ej til. Han fik vault keycardet. What? Så får han lov til at åbne vaulten for os, og ej, der var han heldig. Ja, så dem lejrede vi lidt med, det var faktisk meget grineren. Jeg kan godt lide den der grenade launcher. Den, jeg fik ikke lavet så mange trickshots med den. Jeg fik lavet det enkelt eller to, måske, jeg kan huske det. De er meget sjove. Men ja, lad os komme i gang med videoen. Lille ting inden vi går i gang, selvfølgelig. Jeg skal lige huske at sige, like gerne videoen, og abonner også bare gerne på kanalen, hvis jeg har lyst til det, og ikke har gjort det i forvejen. Og så skal jeg også lige sige, gå ind og subscribe til Billy. Jeg ved godt, jeg ser det meget, men der er længe siden hende i beskrivelsen. Hun gerne har flere subs, og der er mange, der godt kan lide hende alligevel. Så se det fra hendes perspektiv også. Hun uploader også en forholdsvis regelmæssigt lige nu, så ja. Gå ind og se nogle af de videoer. Men ikke mere snak nu. Lad os komme i gang. Jeg våger mig op på taget den i dag. Og der skal man. Det er lidt uheldigt. Der er muligvis død. Det er også. Nej, det ved jeg ikke. Jeg løber bare. Han er på en shotgun om, ja. Jeg landede stedet, så ville jeg ind i bygningen. Men der var sådan en lås. Der er mange. Der er rigtig mange. Oh, yeah. What the fuck? Ja, du ved, den er... Jeg ved overhovedet ikke, hvor jeg skal lande her. Nej, det ved jeg heller ikke. Gud, det er vel lige dig, det her. Hvad nu? Vi lander der, hvor det er, at hele serveren lander. Fedt. Ja. Og der er også henchmans, som de går pænt af også. Det bliver du glad for. Jeg har også lige en mini. Der er en mini der også. Hey, nok. Den anden er inde ved dig. Low, low. Den anden er stoppet i vinduet og skyder. Åh, gud. What? Okay. Very nice. Jamen, jeg behøver ikke være her. Så. Nej, hej, hej. Hej. Det kan være, at man åbner den anden. Og der. Åh, han er på det. Ja. Det er ikke det, jeg skal have. Skal han prøve at reboot? Ja, det gør han. Ej, det har været smukt. Det var det. Han havde en bedre hunting til mig. Yippie. Ting vi overlevede, hvad her? Det er første gang, jeg tror, vi overlever, hvad her? Det tror jeg også. Hvad fanden sker der? Nej! What? Han spammer bare kul, og så får han om et skud. Ja, jeg går lige skal nakke dem først. Der er tre lyder. På den. skyder. Godt så. En laser. Dræb ham, jeg har brug for hans liv. Så var lige helikopter. Oh! Fik du ham? Nå, skub ham. Der er ikke mere. Der er to. Okay. Han har også det der startskin på. Ja. Jeg tror, jeg læser på to. Jeg tror, det var sådan. Løb for fan. Det var det sgu ikke der. Nej, den var... Ja, hvornår så hun stoppet der? Så hun stoppet lige der. Men han har så noget derop. Det var da kaotisk. Kan vi rette op her, eller skal vi ud i lobbyen? Jeg tror, vi skal ud i lobbyen for at gøre lidt til squats. Det er bare styrt for det, ved du. Det er nemlig. Jeg har faktisk også en lille kønnekylling. En kø... Hvad? En kønnekylling. Nå, jeg synes, en kønnekylling. Jeg tænkte, hvor kalder du mig en kylling? Det er du også. Det er altså også. Ja, okay, godt nok. Så er det bare mig. Hej, vi er alle sammen her. Der er meget mange grønne. Jeg skulle lige skyde, jeg tror, I derovre. Der er mange grøntsager der her. Så holder du lige, Isco. Brug din pickaxe. Du skal holde døren. Kom lige. Han er low. Sådan, Isco. Nice. Tag mig. Jeg prøver, hvor er du hen? Igen. Okay, jeg er ikke nogen. Nå, der. Der er to minis. Åh, han har selvfølgelig den der kit. Sådan. Fuck, der skal restes meget. Jeg vil have det. Nej, jeg gider ikke rester. Isco... Det er en henchman. Ja. Jeg skulle nå at rampe den der. Der får jeg lige first landing. Wow. Ja, første spiller i spil i matchen til at lande på jorden. Spiller i spillet. Rocker hinanden. Jeg ved, om de skader hinanden. Jeg så en video, hvor der var en
Morita, der nokker sig selv, mens sin egen stink. Nå. Det er faktisk... Ja. Drik i sko. Drink. Og de her, der er nogen af jer, der har fået rocket til, ikke? Åh, det må jeg have. Jo, jeg fik 5. Nice. Du må lige se til, hvis I ser noget, der er bedre end en grøn AR. Ja, okay. Ja, også en grøn. Jeg har ikke en AR. Godt så. Jeg har en shotgun SMG og en hunting rifle. Hold det over. Men jeg har ikke flere AR-skud. Det er en nok, dog. Har ikke flere AR-skud? Har I nogen? Ja. Det har jeg sikkert. I har 100 der. 51 ud. Der er en, der holder det over. Ham på mig er 50 ud. Han er nok. Der er ingen til dig. Det er ikke den. Ja, jeg har også, ja. Der er ingen til, der kommer derovre. Kun er ramt. Han er ramt. Han er 1 HP. Er der 4 HP? Han er knocked. Åh, for sæt. Åh, oh, han ramte en 96. En zipline. Han er knocked. Åh. Oh. Han er ikke engang zipline. Nej, han er knocked. Jeg går lige op og tager hej. Men der er 5 skud i den her charge shotgun her, det synes jeg det ikke. Så er den ret god. Er det mig mod? Næ, røg! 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 Nej, det ryger. Nej, det kan ikke godt være, at han er dårlig. Han er ved dig. Han er ikke så skud. Men hvor fanden? Det var bare 2 hold, var i hovedet på mig. Næ, hvad? Jeg tror, du var mod... Hvor er den sidste så henne? Eller de sidste 2, hvor er de henne? Kan du gætte aldrig, hvor vi skal hen? Nej, overhovedet ikke. Candy corner? Det er godt gættet. Det er ikke særlig godt markeret, men ja. Nej, det er godt gættet. Nå, også. Nej, du fik mig. What the fuck? What? Okay, fedt. Hallo. Han har... 31. Okay. Han har 1 HP. Årh. 1 HP er noget, Isko. Åh ja, og så skyder du ham. Ej, det hulede. Du hulede, jeg har ikke ramt noget. Det er okay. Og hop op igen. Og så skyder du ham der. Ej, bare skift signal. Træm ham en gang. Men han har healet. Så er det han. Godt, Isko. Ja, det var lidt nemmere. Og for en gutter, du er ude og dø til hans mand. Ja. Har du så kattens våben? Ja, fordi Isko, jeg skulle ned og redde jer. Isko. Og hvad laver du? Jeg skal væk derfra. Nej, du skal ikke. Vi skal op og have det der. Må vi ikke komme op igen? Nej. Nå, okay, I skulle have magten nu. Kan vi kick ham? Nå, jeg har ikke kortet. Nå, der er du. Nå. Yeah. Top den. Jeg vil ikke vinde på dig. Det gør jeg også. Du skylder jeg. Har I et HP? En masse HP her. Du spiller først bare lige med flimming her. Ellers så går vi sådan der. Nu giver dig et fort. Et lille fort? Ja. Han kommer nu. Der er... Ja. Jeg er ked af det. Jeg håber, at det var noget til. Det gør han. Så en timer kommer til at få det. Jeg kan ramme det fuld. Han er bare... Yes. Der er en lige ved os. Ja, lige nede der. Den han er på mig. Oh, nice. Men de sammen? What the fuck? Så er der en tilbage. Han har drum gun. Okay. Antiklimatisk. Det er jo lidt kedeligt. Du er fedt, jo. Kan jeg ramme dig? Farvel. Have a great time. Det gør ingenting. Det er sådan lidt kedeligt. Om du kaldte, vi skulle vinde det, og det gjorde vi. So now you gotta be happy. Det rammer bare så præcis, at hvis man bare hopper og skyder, så rammer det. Nå, var det du gjorde? Ja, nå. Ja. Så er det, også, det er jo stadig en no-scope, altså. Ikke det mest trickshot-agtige. Så næste... Nej, jeg vidste ikke, hvad jeg skulle trickshot. Oh. Jeg gad ikke lave sådan en hop ned til damage og street her. Nej, det er svært nok. Det er svært nok. Isko. Jamen, det gør i vejen. Isko. Står lige sådan af. Jamen, jeg vidste. What the fuck? Okay. Jeg kan ikke lide dig, hvad du er derfor. Ah, okay. Kit. Nice.
Der er en bagfra, der har brugt en harpoon. Der er ikke så mye ondt. Jeg kan løbe den her down. Der er en oppe på bakken herovre. Så der. Oh, okay, jeg går lige op sammen. Det har jeg ikke lige... Jeg kan ikke komme højere andre. Jeg ved ikke, hvor jeg vil skudt fra. Er der flere? Nej, der er flere. Jeg er nødt til lige at godt nær. De er begge to cracked, dem der der. Han er cracked, han der sidder der henne. Han har nok ham, ja. Han har helikopter. Det er Isco, ja. Hvor er der folk henne? Skulle du spille hovedet med? Altså, jeg kan skyde dig længere væk, end du kan skyde mig væk, så. Med hvad? Hvor dør? Ja, ja. Men jeg skal skrive lige en skid, at det var ikke engang med vilje at skulle bruge den der. Nå, okay. Og det er min, der ikke gad lige mere. Det er mig. I... det er I sgu. Jeg hader, at jeg rammer det der mig. Oh my god, I hate APG. Og den dør den ikke, det der. Thank you. Ikke stå på det, ikke stå på det. Jeg glemmer det hver gang. Han er nogen på, ja, det gør han selvfølgelig. Det er træt, at ikke bare lander i midt i skridt. Ja. Det kunne altså være en fin feature. Nå, hvor sidder de og skrører? Der er to tilbage. What the fuck? Jeg hørte ikke engang skud. Jeg tror, har de død, de døde i stormen, så? Det kan godt være. Nå. Men det er ikke lige meget, hvad fanden der sker. Så går vi så efter en, og så... I er nok lige her. En trickshot, en 360 no scope den her gang. Bare lige for, ja, de er nogen her. Godt, så. Kan vi lige prøve sammen? Nice. Så. Så skal vi... Vi kan bare bruge en masse animats. Han er lige der. Ej. Det er potentiale. Nej. Vi prøver igen. Yay. Jeg kan også ikke prøve at skubbe ham ud i stormen med den her. Jeg gør det. Så jeg kan få lov til det. Okay, nu skal jeg lige se, hvor han hænder der. Okay, jeg kan hjælpe. Ja, vi skal lige... Zonen skal lige være lidt mindre. Vi kommer til at dø i stormen med den her. Jeg kan prøve at flyve op i luften. Jamen, han skal lige... Hvad laver han? Ja, stå med dig. Du skal den der vej. Han... Ej, han er farlig, ham der. Hams. I sgu, er det på grund af din rank, at vi møder sådan nogen der? Det er i hvert fald kæmpe bot. Ja, det er... Ja. Nej, godt kom ikke. Hov, han er en launch pad, Karin. Han er en launch pad, virkelig godt. Nu skubber ham i luften. Hej. Det er ikke smadret, det her. Han hopper bare imellem. Hvad så? Han står bare den. Ja, det er mig. Nå. Ah. Ud med ham. Men hvis I vender på zonen, bliver lidt mindre. Men der er helt mange rockets. Nej, jeg har ikke nogen. Jeg vil tage bare et shotgun fra overskuddet begge to. Billy, du kommer lidt mere ud i stormen. Jeg håber, det er okay. Ej, jeg skal call ham. Okay, skat. Hvor er han? Er han ude i stormen? Ja. Han kommer ind. Han er ind. Amasa, du skæv. I kan alle sammen lige få en tur med det, så... Aaaaaah! Wee, jeg kommer ud til jer! Wee! Han var en Han var et bort. Ja! What the fuck? Hej, her kommer jeg! Der er endnu flere af de der... Der er en kat herovre. Det er dejligt. Hej. Det har jeg ikke noget våben til. Wow, ej, okay. Hold på mig hele tiden. Ja. Stas. Hej. Hvor er den spiller? Hvad fanden? Supreme Cactus. Det går den AI, det der. Det er muligvis AI's. Ja, det var det. Det er en bot. Mhm. Jeg inviterer bare lige dig, Isco. Altså, du startede. Smuk. Ja. Jeg har Isco's kort. Ja, der er ikke så mange kort, du kan have. Han har fået racer ham der. Han er nok igen. Jeg kan se, at der er en stær. Der var en oppe. Der kunne jeg.
skyde. Åh, okay, jeg må der, okay. Har vi ikke lige nogen sådan nades eller noget? Ja, det er også det, jeg tænkte. Jeg prøver lige at kigge om dagen. Hold op. Ja. Der er sgu ikke nogen derinde. Der er sgu to derinde. Wow, der er det. Der er ikke nogen. Wait, der er også en herinde. Ja. Oh, okay. Fair nok. Farvel. Hvorfor må de andre ikke ramme? Jeg ved ikke. Hvad laver de dem der? Hvor en. Oj, ad. Hvor er drumgun her med? Der havde jeg ikke lige næsten sket det shot, der ligger. Kommer I sgu ind? Åh! Nej! Så det var. Hvis du godt Danmark er en af de lande, der snakker mest om vejret. Om vejret? Mm. Det er klart, at det er så fuldstændig fuck, det skifter hele tiden. Yeah. Fuck. Ja. Yeah. Ej, Isko. Okay, du er yes. Hov, jeg kan se til at spise den. Det var, oh, det var også vildt. Så godt. Det var ikke meningen. Har du brug for flere, jeg ved ikke. Det var da mærkeligt, de giver 11 skjold. What the fuck? De der swarm. Det er faktisk ret god, ret godt land over i det hus, derfor der er vildt meget frugt. Ja. Oh. Han er en god højgang. Han er nok den ene. Næ, jeg er ham, ja. Det er du også. Jeg tror, det er på det, jeg. Hvem er jeg? Nej, så kommer du op igen. Jeg er din tøj. Du går. Jeg er til at slå om på. En gang. Nej, jeg er ikke, der står lige her. Jeg er ikke, der er personlig her. Han drikker. Det når han ikke det. Den er jeg jo på huset igen. Jeg tror, jeg er gang. Nej, jeg laver bare sjov med det gang. No. Okay. Har du styr på det, eller hvad? Ja. Til sidst havde jeg. Der er flere. Åh, der kommer en på en hej. Hvad fanden? Nå. No. Han er laser. 33 lyd. 31 lyd. Hvad fanden er han? Ham. Ah, nej. Han er kaldet. Han er død. Det er det skaldet miner. Er du død? Han skal. Det var mig. Ja. Yeah. Wow. Har I healing? Ja. Yeah. Jeg har lige her. Han er ovenpå taget ved Isko. Han er på anden etage. Godt. Isko, var det mit kat der? Det er mig, der har den. Hov! Hov! Ups, ups. Der er ikke noget helt nødvendigt. Ja, der er jo du, hvor er det lige. Der er også folk, der bygger nord. Okay. Jeg tror, der er nogen lige herinde. Ja. Der er en der. Der er ingen. Nej, men det er bare spiller, der snammer ja, ja. Hende. Der er ikke en med mig. Er det en med dig? Ja, den nok. Nå. Kom nok en mere, Isko. Åh, jeg er ikke med til festen. Du kan lige spise dem begge to. Det kan du bare. Det kan du bare. Ej, der er ingen, der kommer op nu. Jeg kan redde mig selv. Er der laser, om der var derinde? Okay, jeg har ikke noget mere. Oh, hej, det er godt. Giver nok nogen. Nej! Han er død. Ja, han er død. Om den fanden stikker i derovre. Fanden, jeg glider. Ja. Det er godt, man. Ja.
Han er bare hurtig. Jeg kan lige strategien, Jesko. Tap, tap. Let's go, let's go. Bare lige, der sidder ret højt og... Ja. Han er bare ikke meget forbi. Jesko, han er bare hjemme. Hvis der er en over dig, Jesko, hvis du... Ja, nej, der er totalt laser. Han er nok. Nice. Okay, det går bare. Jeg går bare. Ja. Laser. 1 HP. Okay, nu så er der... 2 tilbage. 2 tilbage. Og der er ham deroppe. Og hvem mere? Han havde da ikke nogen makker. Nej. Jamen, skjold. Han er død der mere. Nice. Så er en tilbage. Jeg kan ikke finde at komme ned igen, hjælp mig! Jamen, jeg tager lige den her vej nu. Jeg kan hjælpe dig. Wow. Nå, hvor er han så? Det ved vi. Han er hernede. Er det trick shot opportunity? Han står bare, ja. Han står bare og dropper ting, jeg ved ikke, hvad det er. Hvorfor? Skal jeg altså... Ej, det er... Ja, man kan skubbe ud i zone igen, men det er ikke. Du kan, bare give, du kan også bare give ham en masse minis. Hallo! Det er... det går, at du lige skal længere ind og gøre det. Anden gang er det sådan, at der er en eller anden til sidst, der bare... Ham hans... Ja. Han popper den væk, Ken. Åh nej, han er mere end håbet, at alle sammen. Han vinder en heal off nu. Så kønne. Ej, det er lidt for højt. Jeg kan se på hurtigt det der. Nej. Jeg kan ikke. Der skubber du lidt mig langt ud. Hjælp, veninderne! Hvad er mig? What? Det er forkert vej. Why? Ja, det er uheldigt. Vil han kommer lige med. Fedt for helvede. Han røg dernede. Han kommer ind. Oh my god! Ej, det er kæde bild. Det... Ja. Der prøvede jeg at skubbe dig længere ind, men man kan ikke sigte ja, med den. Ja, det havde jeg også sagt. Ja. Du skubbede bare sangen i begynden. Jeg tænkte sådan, at jeg kunne holde tryk og sådan, se, hvor jeg ville sigte henne. Men det kan man jo ikke. Den skyder bare med det samme. Og så, ja, det var endeligt.